gør du sådan her, eller gør du sådan her med din hånd? Hvad så, hvis du kommer ind i en organisation, hvor der er mistillid? Det er jo lidt ligesom børn, der vil hjem og tale med deres forældre. Dikterer du, eller inviterer du? Velkommen til TechSnack, hvor vi taler om forretning, IT, teknologi og ledelse. I dag har vi fået besøg af Michael Grantz Mathiasen, hvor vi vil prøve at tale om ledelse og mennesker. Vil du ikke fortælle lidt om dig selv? Jamen, min baggrund er at arbejde med projekter, udvikling, hvor det altid har noget at gøre med mennesker som en ressource. Og typisk er det jo ressourcer, du ikke nødvendigvis selv har valgt, men du skal få dem til at fungere sammen. Så hvad er mekanismerne? Det er det, jeg har arbejdet, været afhængig af i alt, hvad jeg arbejder med, det er at udnytte de ressourcer, der er til rådighed på bedst mulig måde. Og til det er der selvfølgelig menneskekendskab, menneskeindsigt, først og fremmest tillid. Hvordan får du idéerne ind? Hvordan får du skabt et miljø, hvor det er ok at komme med idéer eller komme med input? Jeg tror, det hele starter med at have et miljø, der hedder tillid. Det er et spørgsmål om, at du har en åben dialog med dine medarbejdere. Det er et spørgsmål om, du ser dem som individer. Hvad så, hvis du kommer ind i en organisation, hvor der er mistillid? Så har du op ad bakke til at starte med. Det er stadigvæk ikke umuligt, fordi jeg tror på, at tillid skabes mellem mennesker, ikke mellem organisationer og mennesker. Så det er et spørgsmål om, hvordan du agerer som leder, og så er du inde i den klassiske leder kontra manager eller boss. Gør du sådan her, eller gør du sådan her med din hånd, når du taler til folk? Dikterer du, eller inviterer du til samtale? Problemet for mange er netop den her med, når man har autoritet eller status, så har man også en forventning om som leder, at man skal gå ind og bestemme eller sætte vejen. Jeg tror mere på, at man skal skabe muligheden for at sætte en vej. Fordi igen, som jeg har advokeret for i mange sammenhænge, fordi du er leder, er du ikke nødvendigvis oraklet. Den klassiske fejl, du ser i mange virksomheder, nu tager vi lige lidt op for teoribogen, det er, at du gør din bedste sælger til en salgsdirektør. Du mister din bedste sælger, og det er ikke sikkert, at du får en god direktør. Fordi det er to meget forskellige roller, du skal spille. Så en leder har til opgave, i hvert fald i min håndbog, at sørge for at invitere til samspil. Samspil starter med, at du anerkender mennesker som den, de er. Jeg har gået meget op i at gå ind og kigge på, jeg ved ikke bare, hvad du hedder. Jeg ved også, hvad din privatsituation er. Jeg ved, har du issues med børn, der er meget syge? Eller hvilken kaffe drikker du? Også det. Jeg har brugt en øvelse nogle gange, når jeg skal arbejde med nye mennesker. Det er 4 ord. Skal vi være venner? Men den kan du tolke. Skal vi være venner? Skal vi være venner? Eller skal vi være venner? Hvor lægger du trykket henne? Og det giver en invitation til at blive nysgerrig på, hvem folk er. Fordi hvis du finder ud af, hvem folk er, så finder vi også ud af, hvad det kreative hoved er, der ikke er på arbejde. Altså, hvad er det for nogle ting, du har med? Hvad er det, der karakteriserer dig? Altså, det lyder jo flot, men hvad nu, hvis du er chef for flere hundrede mennesker? Så er det måske svært lige at vide. Det kan du ikke gøre på flere hundrede mennesker, men hvis du har flere hundrede mennesker, så har du typisk også nogle mellemledere. Du skal i hvert fald kende dem, der er inden for dit nærområde, og vide, hvad de har med at gøre. Og så skal du respektere mennesker generelt. Jeg har haft en chef på et tidspunkt, der valgte ikke at sige godmorgen på gangen, fordi han vidste ikke, om det var en i afdelingen eller en uden for afdelingen. Hvor jeg sagde, det er jo bedøvende ligegyldigt. Altså, det er et menneske, der står der. Det er god kutyme, man siger pænt godmorgen. Det giver også det reflekterer på dig selv, at du er åben, du ser personen. Og hvis du føler, at du bliver set som menneske, så har du også dermed en åbenhed for at dele noget af det, du har. Og hvis du ikke bliver latterliggjort eller nedgjort, så er du endnu bedre stillet. Jeg havde for mange år siden, da Michael var min chef, det var så en af dine medarbejdere i virkeligheden, en af dine projektledere, som hjalp mig. Men som lærte mig, at jeg kom sådan lidt skævt afsted med folk, udelukkende fordi, at jeg ikke skrev hej i mine e-mails. Og jeg var sådan lidt, helt ærligt, come on. Men det er fuldstændig rigtigt. Altså, bare lige den der lille ting gjorde, at det blev mere inviterende. Ja. Det var så hende, der lærte mig det, men det var sådan under den kultur. Men det betyder uendelig meget. Det er i hvert fald min oplevelse, det betyder uendelig meget. Det betyder også uendelig meget, hvis du som leder, hvis dine medarbejdere kommer og siger, har du 2 minutter? Så hvis du er midt i noget lige nu, så siger du, ikke lige nu, men om. Altså du er åben over for dialogen.
At du altid er til rådighed og ligesom parkerer dine egne ting. Fordi den til rådighed gør... Det er jo lidt ligesom børn, der vil hjem og tale med deres forældre. Du skal have øret, du skal have attention, når den er der. Og det er ikke anderledes, når vi bliver voksne og har brug for det ved en chef eller leder. Det har jeg jo også omkring i min egen lederrolle. Altså, der er det svært for mig egentlig at fordybe mig særlig meget, fordi jeg skal helst sådan lige have nogle OK-antenner ude hele tiden. Men det er OK egentlig, hvilket betyder, at jeg i høj grad kommer til at agere meget reaktivt, hvilket egentlig også er fint. Og så de der fordybelsesopgaver, jamen der må jeg så gå off-site eller et eller andet. Ja. Man kan jo ikke være venner med alle, om man er i en arbejdssituation, som man ikke nødvendigvis har valgt. Og der kan jo være situationer, hvor det måske ikke lige er den allerbedste kemi. Ja. Hvordan griber man så det her? Der er jo forskel på her, om man er leder-medarbejder, eller man er medarbejder-medarbejder, altså kollegaer i den sammenhæng. En kollegial sammenhæng, der vil jeg jo som leder opfordre til, at folk prøver at forstå hinanden. Jeg kan ikke tvinge folk til at være venner. Det er også derfor, at trykket kan ligge forskelligt i sætningen, om vi skal være venner, eller skal vi være venner. Men vi skal i det mindste respektere hinanden for de individualister, vi er, og den kapacitet, vi har til rådighed. Og det er min rolle som leder, at sørge for, at folk gør det. Jeg kan heller ikke nødvendigvis lide alle mennesker. Sådan er vi jo. Nogle gange der er noget, der pisser os af, undskyld mig, og der er noget, der vi har det godt med. Men som leder har man også en professionel rolle i den her. Jeg har været konsulentchef i rigtig mange år. Konsulentbranchen er også kendt ved, at der kan være meget store egoer i en konsulentbranche. Det har man et specielt ledelsesbegreb, der hedder primadonna-ledelse. Det er, når medarbejderen kommer ind og fylder hele rummet. Og der er det nogle gange sådan, at man skal finde en måde at gå med det her, men samtidig også sætte grænserne. Altså, jeg bruger rigtig mange sammenligninger med, hvordan det er at have med børn at gøre. Det er bare store børn, det er voksne, og det kan lyde nedladende. Det er ikke ment nedladende, men det er noget med, det er de samme teknikker, man anvender i den sammenhæng. Der kan være noget godt i intention. Der kan også være noget problematisk i det, og der kan være forskellige løsningsmuligheder på det. Nu taler vi så mere personaleledelse lige nu generelt, men et af begreberne, jeg har prøvet at anvende nogle gange, noget der hedder konge for en dag. Jeg ved ikke, om du kender legen, men hvor man bytter roller. Jeg var projektleder på et stort projekt på et tidspunkt, hvor der var en af programmørerne, som havde meget stærke holdninger om, hvordan projektledelse skulle bedrives. Så en dag så bad jeg simpelthen ham om, at nu overtog han roret, og så satte jeg mig over på hans stol. Det havde han på ingen måde lyst til. Og allerede lige i det splitsekund stoppede det. Altså kritikken stoppede. Så det er ikke fordi, der er noget galt i kritikken, når man kan stadig tage imod det. Hvordan du pakker kritikken ind, om du er konstruktiv på det, eller du er destruktiv i det. Altså er det den her pege finger, eller er det en invitation? Men det er jo en god historie. Det er jo ærgerligt, han sagde nej. Det var det faktisk. Det kunne være sjovt, ja. Men hvis han nu havde sagt ja, så kunne man jo godt risikere, at han blev så stolt omkring sine ting, at han prøvede at løse projektlederopgaven, og så ikke ville indrømme, at jamen, det er jo skævt. Altså han var nødt til at dumme sig ret meget, og dermed måske komme til at se skidt ud. Ja. Og så kunne det jo ramme ham på hans stolthed. Jamen, det var meningen er sådan set ikke at få folk til at dumme sig eller komme til at se skidt ud. Det er et spørgsmål om at gensidig respekt for de roller, vi har. Det er vigtigt, at man forstår, at der er en professionel side af en medarbejder, som har nogle kompetencer, nogle skillsets, som du skal bruge for at løse en opgave. Dit aktiv. Men så har du også nogle personlighedsting, som er ligesom det, der pakker det her skillset ind. Personlighedstingen kan du ikke ændre på. Så den er du nødt til at finde en måde at leve med. Lad os bruge stueplanter. Det er ikke alle stueplanter, der skal have lige meget vand eller lige meget sollys. Fordi de skal behandles forskelligt for at fungere. Og det er din rolle som leder at læse det og finde ud af, hvordan du gør det. Det er også din rolle at mitigere, hvis der er konflikter. Den mest absurde konflikt, jeg har, var fra et stort program, vi havde, hvor jeg havde 2 medarbejdere, en ung og en ældre herre, der sad på hver sin side af gangen, men lige over for hinanden. Og vi havde et blokering i fremdriften på programmet. Så jeg går ned og taler med ham, og han siger, at han venter jo på, at hun leverer det, hun skal levere. Så går jeg og taler med hende, så siger hun, jamen hun venter jo på, at han kommer og henter det, hun har lavet. Det var altså ind i et værelse, eller et mødelokale, nu, begge to, det her det skal løses, fordi den her form fungerer ikke. Vi skal respektere hinanden, og vi har en aldersforskel, vi har en kønsforskel. Hvad er det, der blokerer for, at vi kommer videre
i det her. Og det binder så til, hvis jeg må give det mine ledelsesprincipper omkring ris og ros. I sådan et tilfælde her, der er der tale om ris. Det foregår altid under 4 øjne bag et lukket lokale, for det skal ikke sprede sig. Det smitter som pesten, hvis man gør det, og det underminerer dig som leder. Men ros, det skal helst udbasuneres over det hele, fordi det smitter også, men på den gode måde. Så med de to, så tog du i virkeligheden 3 møder. Et med hver af dem, og et med... Jeg var inde lige at spørge, hvor er vi henne, og hvor er vi henne? Det var ikke møder som sådan, det var bare sådan hvor er vi? Power. Ja. Det gælder om at finde ud af, hvad er det for en ressource, du har til rådighed. Og så bruge den bedst muligt. Og ikke lukke af for den, fordi du er leder, har du ikke det evige svar, men det er dit ansvar at træffe en beslutning på basis af det, du har til rådighed. Så vil jeg tage den sorte tænkehat på igen og sige, går der ikke meget tid med det, som du måske kunne ske og have svært ved at forsvare over for din ledelse? Hvis du går og er den flinke hyggechef, som er sød ved alle, så sådan lidt, jamen, vi skal også levere varen, eller altså, risikerer du ikke at blive i virkeligheden udsat for det modsatte af det, der er din egen ledelsesstil? Jeg tror, man skal ikke misforstå det her. Det er ikke min opgave at gå rundt og nøse, eller give kaffe, eller ting og sager. Det er min opgave at være til rådighed, når der er brug for det. Det er også min opgave at sige, at jeg har brug for, at der bliver truffet en beslutning. Lad mig give en anekdote igen. Vi havde et stort projekt, hvor vi havde 2 spor, vi kunne vælge arkitektmæssigt. Jeg giver arkitekten tid til at prøve at undersøge de her ting, men på et tidspunkt så bliver tidsplanen også et problem. Så derfor kalder jeg ham ind, og vi sætter os ned og så siger, du er nødt til, hvor er vi henne? Jeg er på den ene side og på den anden side. Jamen, så må jeg hjælpe ham. Så vi lavede en pro-cons tavle op, fordele ulemper. Han tegnede op. Og det var stadig, jeg kunne godt forstå, at han havde svært ved at træffe en beslutning. Så provokerede jeg ham. Så sagde jeg, hvor er vi henne? Hvor ligger vægten? Og han troede, han spillede safe, så han sagde 51-49. Så sagde jeg, så kører vi med 51. Jamen, vi skal videre. Der er det min opgave som leder at træffe beslutningen. Ja, nogle gange er et dårligt valg bedre end en god valg. Præcis. Og hvis det var forkert, så måtte vi lave den om, så måtte vi have en mitigerende aktivitet, og så gøre noget ved det. Men det nytter ikke noget at stå stille i processen. Synes du, det var spændende? Kunne du godt lide de emner, vi taler om? Er der andre emner, som du synes kunne være spændende? Har du lyst til at komme ind i studiet og tale med os? Har du nogle virkelige projekter, som vi skulle prøve at snakke om? Er der et samarbejde? Er der et netværk? Er der nogle ting, du gerne vil se? Er der noget, vi kan hjælpe dig med? Så er vi altid interesserede i at tale med dig. Tag kontakt til os, og lad os høre, hvordan vi kan hjælpe hinanden.